Vi skal her se på, hvordan man kan undersøge, om nogle data er normalt fordelte. Og jeg vil her benytte QQ-plot-metoden, også kaldet fraktil-plot-metoden. Og data det stammer fra 48 drenge i 9. klasse, deres vægt. Og jeg vil lave undersøgelsen i Excel. Der findes selvfølgelig også andre metoder end QQ-plot-metoden til at bestemme, om noget er normalt fordelt, men det er altså den metode, jeg vil benytte mig af her. Jeg har her data stående, og de er ikke sorteret. Og så har jeg nogle andre kolonner her, hvor der står datanummer og den kumulerede frekvens, og så den inverse normalfordeling, standard normalfordeling af den kumulerede frekvens. Så, og det er altså sammen noget, jeg skal bruge her. Men jeg starter først med at sortere min data. Det gør jeg ved at gå op og trykke på A'et her. Og så går jeg over i data og sorterer. Og så vælger jeg bare sortere her. Og nu kan vi se, at nu er data blevet sorteret. 47, 52, 53, 54 og derop efter. De er sorteret fint. Så skal vi have et datanummer. Og det her det er nummer 1. Og det her er nummer 2. Og sådan kan jeg selvfølgelig selv skrive resten. Men jeg kan også bare markere de her to celler. Og så gå op og trække hernede i højre hjørne med at holde venstre musetast ned og trække ned. Og så kan vi se, så får vi de 48 data. Den næste kolonne, der skal jeg beregne den kumulerede frekvens. Og det gør jeg ved i minus en halv divideret med antallet af data. Og der er jo 48, så derfor skriver jeg 48. Og jeg skal jo huske at starte med at skrive er lige med. Og i, jamen det er jo så den her celle, B2. Og den skal jeg lige have en parentes om. B2. Og så minus en halv. Og divideret med 48, fordi der var 48 data. Og det er så blevet regnet ud her. Og nu fordi jeg skrev det som en form, så kan jeg bare, ligesom før, trække nedad her. Og jeg kan se, at det passer fint med den kumulerede frekvens. Det stiger, og det går op mod 1, som det også skal. Så skal jeg have den inverse til standard normal fordeling af den kumulerede frekvens. Og det bruger jeg ved at skrive er lig med. Og så skal jeg skrive det her standard STAN normal invers, som der står her. Så det kan jeg bare trykke på her. Så skriver den selv det her. Og så starter den med en parentes. Og der skal jeg ind og have fat i den her celle her. Så det er altså C2 i det her tilfælde. Og parentes slut. Og jeg trykker enter. Og så har jeg altså fået værdien der. Og så kan jeg bare trække min celle ned her, som jeg har gjort før. Og hvis vi lige går ind og kigger her, så kan vi også se, at der stadig står standarden norm og INV og celle 49, C49, som jo er den her. Så det passer fint. Nu har jeg så min data klar til at kunne lave mit QQ-plot. Og den måde, jeg gør det på, det er ved at... Ja, det er jo A-værdi, eller værdierne for søjle A, der svarer til X-værdierne, og værdierne for søjle D, der svarer til Y-værdierne. Så jeg trykker lige på A her, og så trykker jeg på kontroltasten og D her. Så har jeg fået markeret alle data for de to. Og så skal jeg ind og indsætte her, og jeg skal lave et QQ-plot. Og jeg vælger det her QQ-plot her. Og så har jeg altså mit QQ-plot her af data. Og nu skal jeg så have lavet en lineær regression på dem. Fordi det er jo det, man skal. For der gælder jo, at hvis vi har vores fordeling af vægten her, af vores stokastiske variabel af vægten her, jamen så det vi har op ad y-aksen, det svarer til den samme fordeling, hvis det bare havde været en standard normal fordeling med middelværdi 0 og spredning 1.
Og når vi tager dem op mod hinanden, så er der altså en lille sammenhæng, hvis at det her svarer til en normal fordeling. Så nu vil jeg lige lave lineær regression på de her data her. Og det gør jeg ved at højreklikke her. Og tilføj tendenslinje. Og jeg vil have en lineær. Og jeg vil også gerne vise ligningen. Og jeg vil også gerne se R-kvadratværdien i diagrammet. Og det kan vi se her, at vi får en lineær funktion med forskriften y er lige med 0,0862x minus 6,2986. Og vi har en forklaringsgrad på 0,9802. Vi kan også se, at det ligger sådan set meget pænt, så vi kan godt i det her tilfælde konkludere, at det her med stor sandsynlighed er normalt fordelt. Nu kan vi lige føre data, eller det her diagram, over i vores Word-fil. Så nu har vi det liggende her. Så svaret vil altså være, at de her data er normalt fordelte. Nu skal jeg så ind og bestemme middelværdien og spredningen. Og spredningen, det er jo den værdi, der står foran det, der svarer til x-værdien. Men det er den inverse værdi. Så jeg kan altså skrive 1 divideret med spredningen. Og jeg kan finde symbolet på spredningen herop. Det ligger der. Og det er lige med den her værdi, vi har stående her. Og det vil sige, det er 0,0862. Og jeg vil jo gerne finde spredningen, så jeg trykker Alt L, da det er i WordMat, jeg gør det her. Jeg kunne lige så godt have brugt et andet program. Og så får jeg altså en spredning på 11,6. Nu mangler jeg så middelværdien. Og middelværdien, jamen, hvis vi lige kigger på vores formelhop, så svarer b-værdien i vores lineære regression til middelværdien divideret med spredningen. Så jeg kan gå ind og skrive, at b-værdien, det er jo, det var de her minus 6,2. Så i første omgang kan jeg skrive middelværdien, som jeg har her, my, og så divideret med spredningen, som jeg lige har fundet her. Og det skal være lige med de minus 6,2986. Og det er jo også en ligning, jeg løser, så jeg trykker Alt L og finder middelværdien til at være minus 70. Og hvorfor lavede jeg det nu forkert? Jo, det er fordi i formen står der jo minus her, og der står minus her. Så jeg skal lige have fjernet det her minus her. Så. Alt L. Så jeg har altså en middelværdi på 73. Og en spredning på 11,6. Så på den måde kan vi altså undersøge, om nogle data er normalt fordelte. Og det gør vi som sagt, hvis vi får noget, der passer fint til en ret linje, altså at det er lineært. Og hvis det er det, så kan vi også bestemme middelværdi og spredning ved hjælp af vores regressionsligning her.